Listen to my camera one time. We'll take this up. Og lidt en størrelsesfordel ser det ud til, at Jonas Schack Mørgaard har her i det her matchup. Det er jo ellers nede i de helt lette vægtklasser. 61,2 kilo. Men selv dernede, der taber de jo stadig vægt, inden de skal ind. Så man kan sige, at deres størrelse ikke altid helt afspejler deres vægt, og der er Jonas, der er et godt eksempel. Ja, var nok på den anden side, de 70. Og aggressiv start. God højre fra Jonas. Ind over tyskerens Ferrara. Der bliver byttet low kicks. Der var den igen. Endnu en gang lyner højre. Heinz kigger efter takedown og lykkes med det. Men scramble og Schack ender øverst. Det er nu, vi skal se, om Jonas' træning den har båret frugt. Fordi det er her, tyskeren han har sin chance. Det er alfa og omega, at Jonas hele tiden insisterer på at blive siddende, eller selvfølgelig endnu bedre komme op og stå. Gør han dygtig her, beskytter sig mod takedownet, altså nedtagningsforsøgene fra den tyske kæmper, som nu arbejder med knæ ind på det ene lår. Prøver at tappe lidt af styrken fra den unge dansker. Det var lidt som vi forudsagde, at tyskerens chance er på gulvet, og den går han jo stenhårdt efter lige nu. Ja, han tager også imod en del slag, mens han kæmper for den her nedtagning, og hårde albuer, som Jonas Mørgaard fyrer af lige her. Jonas skal gøre det igen. Tyskeren han sank lige knæene før, da han blev ramt hen over øret. Og Mørgaard får reverseret, så han nu står og presser tyskerne ind mod buret. En mere dominerende position, den bliver vendt tilbage nu. Og nu igen går han ned og får fat om det ene ben. Rigtig godt forsvar, han laver der, Mads. Får sig selv fat i et ben, og nu tager en dominerende position, tager ryggen på sin modstander. Her vil man ofte se ham, der er øverst, kravle helt om på ryggen. Men Mørgaard, han insisterer altså at blive en slags side control her. I den turtle, som det hedder, som tyskeren han er i. Heinz har store problemer, han bliver så afstraffet nu. Nu tager okay. Der forsøgte Mørgaard faktisk at tage ryggen. Der gør han det. For hooksene ind, som det hedder. Prøver at få begge ben ind, går efter at få et choke, et rear naked choke. Han har højre arm ind omkring hagen. Nu skal vi se, om man kan få lukket ind på halsen. Nu er han neden under hagen, han skal Tyskeren virker færdig. Tyskeren er overstået. Kort proces fra den 21-årige dansker, der får en flot sejr i sin professionelle debut. Afslutter kampen. Det er cirka halvdelen af første omgang, der er gået, og der var aldrig rigtig tvivl om, at han var den stærkeste. Tyskeren han viste et par takter. Han havde nogle reelle takedown-forsøg, men han havde ikke hverken energien eller teknikken til at holde Mads på ryggen. Og virkelig nogle kraftfulde slag. Det skete lige foran os her. Man kan altså mærke, at der er masser af saftig kraft i de albuer, der blev sendt afsted. Og det gjorde altså, at Heinz blev kørt fuldstændig mør. Og god sportsmanship fra begge kæmpere. Er interessant og fortjent sejr. Jeg sendte den op i ringen og få gjort det officielt. Den officielle kendelse, mine damer og herrer, i første omgang på rear neck choke, vinder Jonas Schack Mørgaard! Ja, så hurtigt kan det gå. Lige over 2 minutter og en suveræn sejr til den unge dansker. Jonas